Her er familien Jensen. Familien består af Peter, hans lillesøster, hans far og hans mor. De bor sammen i et hus og er hvad man kalder en klassisk dansk kernefamilie. Udefra ligner de en velfungerende og glad familie, men i virkeligheden har de større problemer, end man ville tro. Peters forældre er meget strenge, og faren kan godt finde på at bruge vold, hvis han ikke er tilfreds med Peters opførsel. Forældrene bruger rå magt og fortæller Peter, at han ikke er god nok, hvilket tit får ham til at græde. Peter kan til meget skade af, at hans forældre behandler ham sådan. Det kan nemlig både føre til depression, angst, dårligt selvværd og dårlig selvtillid. I skolen er Peter altid alene, da han har det svært socialt. Han er meget stille og indelukket, hvilket skyldes hans forældres konstante nedgørelse af ham og deres manglende opbakning. Nu når Peter ikke har nogen omsorgsperson eller rollemodel, begynder han at begå sig i en omgangskreds, der har en negativ indflydelse på ham. Han begynder både at drikke, ryge og tage stoffer. 15 år senere. Efter Peter som 15-årig fik sig en dårlig omgangskreds, begyndte han at komme ud i kriminalitet. Nu som voksen er han kommet i fængsel, hvor han skal sidde inde i 8 måneder for grov vold.